Så kiggede vi jo an, og så tænkte vi, jamen... Man kan sige meget om vores, men vi definerer vores... Ja. Hvis det åbner vi tisse. Ja. Så vi må finde ud af det. Hvad gør vi? Ja. Jamen, så fik du jo en idé. Ja, altså i det bedste Walt Disneys juleshow-stil, så har vi en overraskelse. Og hun stod her ude ved siden af, og er nu så nervøs. Så det kan vi... Ja, hvis du jeg går lige ud og give hende indgyde hende selvtillid. Ja, kan du gøre det, så skal jeg nok lige forklare publikum. Og så får jeg bare til pause, bare fordi jeg kan ud og sætte en kaffe herude. Ja, giv du det så godt. Så ses vi i anden herude. Ja, det er godt. Tak til Christoffer. Ja. Vi ses. Baby, it's cold outside. I Sønderjylland hedder nu Jytte, det er koldt udenfor. Og ja, den handler jo oprindeligt om sådan, at en mand vil jo helst ikke have, at en kvinde smutte. Det er jo ligesom det, sang handler om. Og vi tot, at det ville passe så fint, at det så i stedet for var Jytte, som vi så gerne ville have skulle blive lidt længe. Og så fandt vi jo ud af, at Christoffer han havde en halv græn kusine ude i Kloster, som faktisk hed Jytte. Og så spurgte han hende, om hun kunne tænke sig at være gæstesolist til vores julekoncert. Og det ville hun rigtig gerne. Hun har bare alle nogensinde prøvet at være over bygrænse før. Og så vi, at Jytte, du skal være bange i Gostenborg. Der er de så kærlige og så søde, og de kommer til at klappe helt vildt, når du kommer ind hos. Du er simpelthen klar. Mine damer og herrer, kan I tage godt imod Jytte fra Kloster! Velkommen til Jytte. Nej, det er dig. Rigtig tale, du må komme. Goddag alle sammen. Jeg er glad med ekstra meget, så jeg skulle komme herud til os. Jeg har aldrig været så langt væk hjemmefra. Det var altså, når jeg var på en cykeltur ude til havet. Da jeg gik i børnehave, og vi var ude og kigge. Så det har glædet mig rigtig meget til, at jeg skulle være sådan ret nervøs, kan jeg sige. Jamen, jeg er vant til sådan at synge for andre mennesker. De er mest sådan i bager og bevæger sådan. Det er godt. Der synes jeg til gengæld rigtig godt. Det er Jytte, ja. Det er så dejligt, at du er her. Ja. Og, jeg kunne lige nå, at jeg skulle have bagt en hel masse ting, fordi jeg fik fremme i morgen. Ja. Og bagæfelskiver og vaniljekranser og brun kaffe. Og Jytte, inden du nu fortæller hele din opskriftsbog, du vil så måske, vi skal jo synge den her sang for publikum, og der er jo pause helt bag af det. Ja. Så vil du ikke, er det navnet, du kan godt spille guitar, ikke? Jeg har gået til guitar i Augenskole, lavet i Kloster. Det har jeg lige 3 akkorder. Det er faktisk hvor det er H7, jeg kan ikke huske, hvad den siger. Jeg ved, hvordan jeg fingre, de skal sætte, så prøv at tage Christoffers guitar. Jeg håber, det er de 3 akkorder, jeg skal bruge. Det tror jeg, det er der, Jytte. Prøv at tage den der. Jeg har fået lov til at låne den. Er det rigtigt? Jeg smilte bare så ikke til ham. Jeg har godt lånt den guitar. Men det er fordi, at jeg tror, at der er sådan lidt en ting mellem os. Og så må du ikke tage et personligt mark, men jeg synes så, han er den flotteste af jer. Det er han altså. Jytte, vi skal jo synge den her Jytte, det er koldt udenfor. Og skal vi bare komme i gang, så folk godt kan komme til pause her, inden du snakker med. Ja, så jeg skal lige have H væk. Sidste gang kom det til at sætte fast i strengen, og det tager med en halv minut og sådan lidt. Jeg kan se, det er en halv time at få det væk i jul igen, og det er jo noget værre af, altså. Og det er jo lige for, at man har fat i en saus. Er du klar, Jytte? Ja, det er jo faktisk nervøs. Nej, det skal du ikke blive. Du er blandt venner. Når nummer er hjem, men Jytte, det er koldt udenfor. Er klokken snart 5, men Jytte, det er koldt udenfor. Er af den her vet, hvor fik du af for træt med den. Tøs, du skal blive hele land. Tøs, det bliver for sent. Det er der gået for langt til Gråsten. Morgen skal jeg time. Mit hjerte gik i galop. Tøs, er det træt i et ben. Giv du nu, det kan du ikke med. Pynt så bare en enkelt kop. Vent nu bare, mens jeg hælder. Nu skal jeg afsted. Men Jytte, det frys udenfor. Jeg skal nok finde vej. Men Jytte, det sneer udenfor. Lidt sne kan jeg klare. Og du er så wunderbar. Nu har jeg travlt.
Okay, jeg skal nok finde min Min skavl. bus, den går om 1 minut. Den er kaput. Sikke der er tid, den har fløj. Det er kjært, vi nu skal sejle. Når nummer er hjem. Det er sådan så hyggeligt, men det er koldt udenfor. Det er da kæve, Jytte, at du har så travlt og skal afsted, når du er så hyggelig, du er her. Jamen, det kan ikke nytte noget, Mark. Nej. Selvom det er rigtig hyggeligt, men nu er jeg sådan ved at blive varmet op, faktisk. Ja, det kan godt hyggeligt. Det kan godt hyggeligt. Men nummer er skrevet. Men Jytte, det er frost udenfor. Du bliver ved med at prøve. Jamen, det kan du ikke laks udenfor. Kan du ikke forstå, Det er da så sødt at gå. det er slut. Du kunne da godt give med et At give i, at folk skal Du snakke. har jo ingen ordentlig Jeg jagt. snakker sådan jo af Du ko. fryssefører i de sko. Nu vil jeg have lavet sin Vi tanke. kunne da lige tage et spil At skak. klok den sniger sig mod tog. Det er jo nu bare at tage den med. Det er tid til at gå. Men Jytte, det blæs udenfor. Jeg stævle skal rå. Det er bare sjejs udenfor. Min task skal havs. Vil du låne et par Nu ævetræksbags? er jeg klar. Det tøs du er en god En cigar. hund er vinde hjem og med. Livet er hele let. Så du er lidt af en laps. Bliv nu bare og få dig en snaps. Nummer er hjem. Det er så gemytligt, men det er koldt udenfor. Nå, det lader ikke til, at det lykkes at få det til at blive lidt længe Jytte. Nej, det kan ikke nytte dig, Mark, for jeg er nødt til at hjem til hund. Nå. Hvad er helt din hund, Jytte? Hvad er helt din hund? Jeg er helt jytte, i hvert fald. Det ved jeg godt. Jeg sidder og lige med sammen med ham. Hvad er helt din hund? August Filionius. Nå, det er da et gammelt ord, skal bruge. Han er ved at være gammel. Nå, hvor gammel er din August? 22. Nå, 22 år gammel. Og han har kun et ben. Så han hængte sådan rundt. Det kan han nok godt finde ud af. Okay, har du ikke tænkt over, om han skal måske, at det er ved at være tid til, at han ligesom skal, altså til Nej, det kan jeg doctors? ikke nemme. Nej, og jeg tror også, at vi har sådan en rigtig dygtig dyrlæge ude i Brege. Der er sådan en rigtig dygtig dyrlæge, som han er en ren troldmand. Der er ingen grænse for, hvad han kan stille op med sådan en dyr, der har en defekt. Du ved, han så kæle vores gennembelærer, det ved jeg ikke, om du ved, at de har det med det. Men altså, de har jo sådan en kanariefugl, og så mangler den ene vinge. Og den fik han altså til at flyve igen. Ja. Den kunne godt kun flyve rundt i cirklen. Nå, men så kunne den da komme med rundt med juletræet. Ja, men kun den ene vej. Jytte, ved du hvad, jeg tror, vi skal til at sige, at det var det for i dag her, fordi at man kan mærke, at publikum, de trænger også til at komme over og købe en øl og en lille pause, selvom det Ja, det er en af nogen, der drikker mange øl, der det er i hvert fald helt sikkert. Ja. Nu er jeg slidt sådan ved at blive varmet op. Ja, det er bare fordi, at nu er det, altså Det er nu er rigtig det, godt. og det er fordi, at barnebil starter her om 10 minutter, og jeg skal op til at vige og skulle have poleret min ævetrængsbag, så vi skal have, altså, skal du blive, eller skal du hjem? Jeg må hellere komme hjem, jo. Det har ellers været rigtig hyggeligt, ikke? Kan I så have en god pause nu her? Hvad er det? Kan I lige give lov til livet? Ja, Ja.